fucking kid. Aalborg, min gamle hjemby. Jeg har boet hos jer i 3 år tidligere, og jeg glæder mig så meget til at komme og fyre den af på Skroen på lørdag. Det er første gang, jeg skal spille på Skroen, ellers så er det kun i Gagen, jeg har fået lov til at spille, så jeg glæder mig rigtig meget til at se, om Aalborg er klar til at give den gas på et spillested. Vi skal rykke klubben ind på spillestedet og give den fuld kaffe, som jeg siger, der hvor jeg kommer fra. Vi ses på lørdag sammen med Brandon Beal, Electric Lady Lab, Simon Hall, Kongsted og mig. Vi glæder os. Ses.